God onsdag. Ved at tømme hukommelseskort fra det der svævefly-video. Jeg fik spist mine boller, jeg fik lidt nye forsyninger med og sådan. Så regninger blev betalt det mandag, så mangler betalen af min shopkredit. Så gør jeg på det. Så det bliver svært. Jeg har jo hele tiden, der er ikke penge nok til noget som helst. Der er ikke penge nok. Der er ikke penge nok til at spare op. Der er ikke penge nok til mad. Og der er ikke penge nok til lommepenge. Og der er ikke penge nok til at købe computer. Der er ikke penge nok til noget som helst. Så man bliver nødt til at prøve på alligevel. Ja. I hvert fald, fordi jeg ikke har penge nok, så det hjælper ikke at tage penge på min kassekredit. Det er jo grunden til, at jeg ikke har penge nok, så det er det, jeg skal fatte, jo. Fordi jeg ikke har penge nok nu, jamen så er det jo ikke løsning. Tag penge på min kassekredit, men nogen kan man godt tage. Så det er derfor, jeg siger, at det er sådan, det er to skridt frem og et tilbage. Med min økonomi der. Så mere sådan ved at være træt af-agtigt. Klokken er kun nærmest engang et endnu. Så jeg vil lige uploade det her. Så vi finder ud af, hvad jeg skal lave bagefter. Vi lægger senere startsnack. Nej, det er irriterende. Det er meget irriterende. Jeg kan ikke spille computer, fordi jeg har ikke en ordentlig computer. Jeg kan ikke flyve flysimulator og sådan noget, fordi det kan man ikke på den der. Så jeg kan ikke rejse og sådan noget. Jeg kan ikke tage nogen steder hen og sådan noget. Jeg kan ikke tage noget kørekort og jeg kan ikke købe bil, og der er masser af ting, man ikke kan. Når man ikke har nogen penge og sådan noget. Så det må man lære at leve med. Så. Men der er nogle penge der. Det er derfor, det skal ned på 0. Der ligger nogle penge der. Så kan blive frigivet med tiden. Men det tager bare lang tid at få frigivet de penge. Jo. Det er en 50-100 kroner om måneden. De næste 15 måneder. Og så til december næste år. Men det er bare det, der kan ske så meget. Næste halvanden år kan der ske meget, ikke bare mit liv. Der kan ske meget ude i verden og sådan. Så. Men nu skal jeg også flytte på sådan ting. Så jeg vil uploade det her, fordi jeg ikke har tænkt på det hver dag. Men det bliver jeg altså nødt til at gøre. Jeg bliver nødt til at optage på det. Så. Men nu har jeg også mad til 14 dage. Så klokken er 1 nu, så må jeg bare ligge og klo her. Må vi ligge og klo her 14 dage. 3 uger.